Halløj, jeg har ikke meget frem tilbage, så er det. Lad os lige putte æg og sådan noget på plads først. Jeg river bare låget af, og så står det perfekt der. Så river jeg lige datomarkeringen af, og så bare her foran. Nej, hvor skal vi herhen? Skal vi her? Kan vi godt dem? Vi er nødt til at finde nye vinkler. Goddag! Jeg var i gang med at prøve at lave klip nede i fitness, bare lige for at hurtigt opdatere. Men allerede sådan da jeg tog hjemmefra, jeg blev nødt til sådan lige at backtrack lidt. Der tog jeg mine batterier med, og jeg har ikke vlogget i så lang tid. Jeg tænkte bare, at den ene sad i en oplader, sådan en her. Så jeg tænkte sådan, ved hvad, jeg prøver bare lige, og så tager jeg med heller med mig. Hvis det her batteri, jeg har i, løber tør for strøm, og den anden også løber tør for strøm, så er det bare meant to be, at jeg ikke lige sådan skal vlogge. Jeg har jo ikke rigtig forberedt mig mere på det her, end hvad jeg har gjort. Så, ja, så kommer jeg derned, og så prøver jeg ligesom der efter træning at filme med det nye batteri. Det går mig ud med det samme. Da jeg var oppe i fitness, og så filme de der klip, som I har set, så var den ved at løbe tør for strøm, den jeg allerede havde i. Men så putter jeg den tilbage i, og så tænker jeg, ved hvad, jeg håber, at der er en lille smule tilbage, for jeg har bare brug for sådan en lille klip. Det gjorde jeg så, og så prøvede jeg så at begynde at sådan snakke med jer, og så kommer der to piger ind, og så tænkte jeg, ved du hvad, det her, det er bare meant to be hele lortet. Og jeg tænkte det fra, før jeg tog ned i fitness, så det er sådan lidt mærkeligt. Jeg vil bare lige dele det, selvom det måske er unødvendigt. Jeg snakker meget. Og fordi jeg synes, det var sådan en lille sjov ting, så ja. Men I'm back. Der er alt for meget at opdatere på, og jeg ved ikke engang helt, hvad jeg ville skulle opdatere på, til at jeg bare kan sådan sidde og sådan snakke i den her vlog. Og det er heller ikke det, at meningen er med den her video. Jeg vil ligesom tilbage på YouTube, og mit fokus lige nu i hvert fald, som jeg har det i mit hoved, kommer til at være omkring fitness og mad. Lige nu i hvert fald kommer det bare til at være mig i de her videoer, og lidt af min hverdag, fitness, sundhed, vaner og alt muligt andet. Fordi at jeg er virkelig glad for den person, jeg har været så længe nu. Jeg er nødt til et punkt nu, hvor jeg rigtig gerne vil udvikle mig endnu mere. Fordi at jeg har prøvet at bare sådan nyde det lidt og være i det, uden at sådan skulle tænke, nu skal jeg lave som. Og du ved, den der sådan selvforbedringsmentalitet, man godt kan være i. Nu er jeg altså kommet i the mentality. Mentaliteten af, at noget skal laves om. Og det er især mine vaner omkring, hvordan at jeg har min dagligdag. Der er blevet rokeret rundt på en massiv måde i den måde, jeg har min hverdag på. Jeg skal også til at flytte sammen med min kæreste lige om lidt. Jeg er basically flyttet ind bare uden mine ting. Og der er bare meget andet. Jeg skal ud og rejse en masse i år for at fokusere på mit helbred lidt mere. Fordi at sidste år i 2022, der var skole og så arbejde bare hele mit fokus. Og jeg lagde mit helbred, både min sundhed i forhold til mad, men også i forhold til fitness, rigtig meget på hylden. Jeg er et sundt menneske. Jeg thriver bedst, når at alting bare kører, og jeg meal prepper, og jeg handler gode ting ind, og der bare er fyldt med farver i forhold til sådan grøntsager og frugt og sådan noget. Så vil jeg også gerne være en person, der læser mere. Og jeg er ved at lytte til en lydbog, så jeg skal bare begynde at sige, at jeg er en person, der læser meget. Fordi man er sine vaner, og sine vaner er forbundet til sin identitet. Så hvis man tænker sådan, jeg er en person, der læser meget, så bliver man det højst sandsynligt mere i forhold til, at hvis man siger, jeg vil være en person, der læser meget mere. Det er Atomic Habits, jeg er ved at læse, eller det er et lydbog, men jeg har den også sådan fysisk på engelsk, men jeg er ved at lytte på dansk, min bog og idé. Jeg snakkede lidt om det på Instagram, men der er så meget mere tid til at sådan snakke i dybde om ting. Jeg glæder mig, det føles bare naturligt at sådan sidde foran kameraet. Jeg var faktisk lidt bange for, at jeg ikke ville have noget at snakke om, eller det bare ville blive akavet eller noget andet, men jeg kommer bare direkte ind i det, og det er bare fantastisk. Det er bare fedt. Jeg tænker også rigtig meget på økonomi, meget mere end jeg gjorde før i tiden. Jeg organiserer alt. Jeg er virkelig blevet et organiseret menneske. Organiserer alt. Alt skal skrives ned. Og sådan har jeg også været før. Men fordi at jeg prøvede min dag med så meget skole og arbejde, og så bagefter bare kun arbejde og så mange dobbeltvagter, så kom jeg bare ud af det, fordi der ikke var mere mental space til, eller bare tid til at sætte sig ned og gøre de der ting, der gjorde mig organiseret. Men det har jeg nu. Og jeg prioriterer min fridag mere, og prioriterer mig mere. Der er bare så meget. Det blev virkelig bare sådan et langt sit down chat, men jeg håber ikke, at det gør noget, fordi jeg skal jo lige opdatere lidt, og jeg skal jo lige i gang med det hele igen. Jeg glæder mig til at komme i gang,
Jeg har ville det i lidt tid, men jeg har også fået rigtig mange DM's hen over et år faktisk, fordi jeg vloggede jo en lille smule i starten af sidste år, men så blev det bare mindre og mindre. Jeg var overrasket også over, at der er så mange, der sådan skrev og spurgte løbende, og sådan, ej, jeg savner dig på YouTube og sådan noget. Altså, det gør mig inderligt glad, men sådan på det tidspunkt, og bare den sidste besked, som var 2 uger siden måske, eller sådan noget, der var jeg nødt til at svare, at det er bare ikke der, min lyst og ligger, og jeg har heller ikke tid til det og sådan noget. Men der var bare et eller andet, der skiftede over fra den ene dag til den anden. Og så var jeg sådan, ved det være, jeg har virkelig lyst til at gå tilbage til det her. Så er der også sket noget, hvor jeg har mere tid. Det er bare fantastisk. Jeg glæder mig. Jeg er excited for det her nye kapitel. Det er min lille update for nu, tænker jeg. Jeg har det sådan lidt akavet. Vi har været tilbage, og jeg håber, at I har lyst til at følge med. Jeg er bare taknemmelig, fordi jeg det gider at følge med. Ja, jeg er taknemmelig for, at I sådan har været tålmodige med mig og sådan noget. Og så må vi tage en af gangen, ligesom jeg gør med alt andet. Ja. Okay. Vi ses i morgen tidligere. Det er dagen efter, og jeg har fået noget morgenmad, som I så. Og så har jeg været nede at træne. Det blev mave og cardio, og så lidt udstræk. Og jeg tror måske, at jeg tager op og træner i aften igen, hvor jeg træner ben, men kunne ikke overskue det. Men jeg venter lige en lille smule tid, og så laver jeg så noget grød. Men jeg tænker bare, at jeg lige skal ordne nogle praktiske ting og sådan noget. Min blog! Det er så ikke godt. Og så vender jeg tilbage og så laver noget grød. Jeg prøver sådan lige at sprede min måltid lidt mere ud, og så faktisk spise, når jeg sådan for alvor er sulten. Det er også virkelig dejligt hver dag. Check it. Beautiful. It's beautiful. Okay, planen er nu, at jeg faktisk gerne vil hjem til mig selv, og så lige få vasket tøj. Og ordne nogle ting og hente noget mere tøj. Tænker jeg lidt, at jeg bare tager en banan med. Nu spiser jeg lige et stykke chokolade, eller en bar. Helt den er. Jeg var nede og dominere blod i går, så fik jeg den. Og så spiser jeg den bare først nu. Og det er bare så fint, jeg siger dominere. Det var donere, okay? Det var mærkeligt ordswap. Men ja, jeg tager en banan med, og så tager min computer med. Og så sidder jeg og laver sådan lidt frivillige opgaver noget. Sådan en forberedelse til pædagoguddannelsen. Jeg sidder og laver min egen lille sådan ordbog med begreber. Bare for at forberede mig og for at begynde at lære nu. Fordi det er noget, der virkelig interesserer mig også. Og jeg arbejder jo også som vikar. Det. Jeg prøver faktisk at søge efter at arbejde i børnehaver, fordi de vil gerne prøve, og det kunne være fedt at sådan kende noget til det, når jeg starter. Ja. Yeah. Det er altså jeg er lidt mere akavet i dag, end jeg var i går. Bare over med mig. Med min kæreste også hjemme. Jeg skal lige lære at vlogge for en andre igen, kan jeg mærke. Har ikke gjort længe. Jeg er hjemme hos min kæreste igen, og jeg har fået hentet nogle af mine organiseringskasser til køkkenet. Jeg er allerede gået i gang med at prøve at omorganisere nogle af tingene, sådan at vi har lidt mere sådan sunde produkter op i øjenhøjde. Salt, chokoladen og chips og sådan noget vil jeg gerne have herned og ned i bunden, så man ikke ser det lige så meget. Fordi jeg går altid sådan efter alt det her. Det er ikke det største køkken, så jeg prøver at gøre med, hvad jeg sådan har. Og jeg gør det her, fordi at vi jo flytter sammen her snart. Det er herind, at vi sådan flytter sammen, før vi sådan prøver at finde lejlighed selv. I bare hvad der lige fungerede bedst for os lige nu. Jeg har sådan en hel slags chokolade her, som ligesom kommer her i. Og så må jeg bare se, hvad der sådan sker, fordi det kan jo sagtens være, at det bliver anderledes. Og at det ikke fungerer, som jeg gerne vil have, at det skal. Men jeg er i gang med at lytte til den der lydbog igen i dag, Atomic Habits. Og der snakker han også meget om det her med, hvor placeringen af ting er henne. Dit miljø skal fungere for dig, som du ikke behøver at tænke over det. Og det er derfor, at jeg lige prøver at gøre det. Indtil videre, der er jeg ligesom i gang med alt det her sådan slik organisering. Hernede har vi nogle proteinbar og en mealbar og så nogle myslibar, noget pancake mix, som jeg egentlig skal have deroppe. Så har jeg proteinpulver og sådan noget, som jeg gerne vil have til at stå sådan lidt mere sådan
in your face. Og tit, det har jeg lagt mærke til i hvert fald, når jeg sådan skal tage min grød og bruge proteinpulver, så rækker jeg op efter proteinpulveret, men slikken ligger lige ved siden af, så jeg tager også lige et par stykker af den, selvom jeg egentlig ikke har lyst til det før. Ja, igen, få placeringer til at virke for dig, så du ikke hele tiden sådan skal tænke over det og prøve at sådan modstå det, eller whatever, når du sådan prøver at lave vaner om. Især når det gælder sundhed. Jeg prøver virkelig at have det bedre inde i mig selv, og det har jeg, når jeg spiser ting, der ligesom er gode for mig. Og det her, det er mentalt godt for mig, men ikke så godt for mig i forhold til andre mål, jeg har. Det er det, jeg tænker. Det er også rart, fordi så er det jo også lidt mere organiseret sådan i det hele taget, så man ved, hvor ting er. Og det er bare rart. Gør det usynligt. Når en vane først er dannet, bliver den sandsynligvis ikke kendt. Personer med en høj grad af selvkontrol tilbringer som regel situationer, der rummer fristelser. Det går godt. Det falder ned i skraldespanden. Heldigvis er der bare poser dernede lige nu, fordi jeg er i gang med at tømme ting. Men det er bare ikke optimalt. Der gør nok også meget støv heroppe. Prøv lige at se den der. Oh my god. Det er lidt svært også for mig. Altså jeg har prøvet at lede efter en skammel. Fordi før jeg går i IKEA eller noget, så ville jeg bare se, om jeg kunne finde et sted, hvor jeg kunne købe dem brugt. Jeg prøver ligesom, fordi jeg har de her peanuts. Hvor jeg ikke kan lugte lige præcis med den der, men jeg vil bare ikke bruge flere af mine bøtter, fordi jeg føler allerede, at jeg sådan er lidt i mangel. Men så vil jeg lede efter den her, så jeg kan putte den her ned, bup, så putte myslien herover, og så putte peanuts herover i. Men nu ved jeg ikke, hvor godt det går. Og så har jeg alt mit proteinpulver her, eller det er ikke alting, men det er det, jeg har her lige nu. Og pre-workout, og så her har jeg så popcorn og det der pancake mix, og så protein bare sådan noget bagved. Nødder, det her det er bare tortilla wraps, de der nødder, og så har jeg sådan en ekstra karafle, vandkarafle ting. I det her skab, det lange her, der skal vi lige have det her på plads. Det er det bare til baning, alt det her, som jeg havde nede på en anden hylde før. Jeg tror altså ikke, det er godt mere, det er sådan noget flormelis, men det lyder bare hårdt. Jeg har den her til havregryn, men jeg ved ikke, om alt det her kan være i den her lille længere tilbage her. Men vi kan lige prøve at se, men det tror jeg altså ikke. Det kunne være rart, hvis det kunne, fordi så kunne jeg bare have det et sted. Det kan det næsten. Og så de næste par dage, hvor jeg laver grød, der bruger jeg det der, og så den her tom også. Men nej, se lige der. Så har vi organiseret endnu mere. Det gør mig inderst inden bare super glad. Jeg elsker, når ting er organiseret. Der er intet bedre for mig. Det ved jeg ikke, om det er et overstatement, men i hvert fald, så gør det mig glad. Det er det så alt slikket. Jeg har også nogle MyProtein Hazelnut Whip. De er faktisk virkelig gode. Den er for stor! Det sagde hun også i går. Dårlig planlægning og organisering. Fuck! Vent. Den er ikke fyldt op, og den her er lidt mindre. Den her, okay, nice. Den her, hvor bagetingen er i, kan være dernede. Så hvis vi lige kan få byttet rundt. Hvis vi kan få byttet rundt, så vil det være perfekt. Det passer. Det her passer perfekt nu. Bageting, og så lige polish chokolade, fordi der ikke rigtig er andre placeringer til det. Bageting igen, skærebræt, morgenmadsting, organiserings, madæsker, whatever. Og hernede har vi så snacks. Og det passer bare så godt, og jeg er så glad. Og så kan man selvfølgelig stable ovenpå, hvis det så skulle være det, fordi jeg kan ikke rykke dem her. Så jeg kan ikke engang gøre de her rum sådan større, fordi det har bare stået så godt i. Så skal jeg have nogle andre ting, nogle nye ravplugs eller sådan noget, til at kunne holde de der søm fast i. Men ved du hvad? Det er et job til en anden dag. Jeg er kommet langt i dag, og jeg er glad og tilfreds. Og det er bare skønt. Min kæreste kommer til at være så rundt forvirret, når han kommer hjem. Så kender han mig igen. Jeg elsker seriøst at lave om på ting. Også da jeg var barn. Jeg vil lave om på en værelse konstant og hele tiden. Det var seriøst bare min yndlingsaktivitet, og sådan begive mig ud med på sådan en kedelig hverdagsaften. Jeg er jo også enebarn, så jeg havde ikke nogen søster, der sådan kunne underholde mig eller noget. Så ja, det var seriøst bare favoritten. Det er kommet lidt med i mit voksne liv. Jeg har ikke rigtig haft plads til at gøre det der i den lejlighed, hvor jeg bor med to drenge. Fordi jeg kun har et værelse. Men her er også min kæreste. Jeg glæder mig så meget til, at vi sådan officielt flytter sammen, og jeg får mine ting herover, og vi sådan skal ud med nogle ting, og bygge nogle ting rundt, og have lidt ekstra ting og sådan noget, fordi alting kommer bare til at føles nyt,
og organiseret, og vi ved, hvor alting skal være, og sådan, det gør mig så glad. Det gør mig så effing glad. Men jeg er ikke helt tilfreds i forhold til mit rengøringsmood, så jeg tænker lidt, at jeg faktisk vil ind på soveværelset, og så se, om jeg kan gøre en lille smule derinde, men det filmer jeg ikke. Ja. Jeg har stadigvæk ikke lavet andet. Jeg har spist lidt mere chokolade, end det I så for resten. Da jeg sad og lavede det der opgaverne. Ikke alt for meget. Altså sådan, nu måske sådan 5 stykker mere. Og ja, så har jeg ikke lavet brød endnu. Klokken er 17:37, så det ender nok med at blive aftensmad i stedet for frokost. Jeg er virkelig blevet træt nu. Jeg har både taget soveværelset og stuen. Og jeg er virkelig bare træt, og min ryg gør ondt, fordi jeg bare er sat i sådan nogle rigtig mærkelige stillinger. Det er blevet super godt, og det bliver endnu bedre, når det er, at vi får rykket en masse ting rundt. Men, det kan jeg meget. Jeg er også øm fra min træning i går, den som I så i starten af den her video. Det har bare været nogle gode træninger. Klokken er 7:01. Jeg slår med grød. Så vi skal selvfølgelig have hårdgrøn. Så er der peanut butter. Så har vi white chocolate syrup topping fra Battle Lab af. Noget nyt, jeg er begyndt på, det er at putte hytteost i min grød, fordi det faktisk er ret lækkert. Og det giver bare en masse ekstra protein til, der er ikke særlig mange kalorier i, og så fylder det også bare rigtig godt. Så det gør jeg, og jeg har laktosefri, fordi jeg kan simpelthen ikke med almindelig mælk mere. Og så har jeg så laktosefri mælk også. Jeg bruger minimælk. De var på tilbud, og de varer jo et godt stykke tid, så jeg bare sådan købte 4 liter. Men de varer indtil den 21.3. Det var et super smart lille hack, så ens mælk ikke bliver ulækker, især hvis man bor alene. Jeg har sådan en smart komfur her, og der plejer jeg at have den på 4. For så går det nemlig ikke for stærkt. Jeg putter bare alting op i en grøde. Jeg skal også have mit proteinpulver. Jeg bruger normal vanilje. Lad os lige switch it up. Jeg har virkelig udkørt mig selv i dag. Det gør jeg tit. Jeg bliver så rastløs. Jeg tør ikke at spise hytteost med noget som helst andet. Jeg har sådan snakket en lille smule om det på Instagram. Men det plejer faktisk at være sådan lidt en fear food. Og normalt med fear food. Lad os lige tage en lille smule højere op, så jeg skal se mig. Det er godt nok svært det her. Men ja, normalt med fear food, der synes jeg, at det er sådan noget, der har flere kalorier i. Fordi hytteost bliver set som sådan en fitness food, føler jeg. Men alligevel, det har bare været sådan en fear food. Jeg ved ikke, om det er sådan... Meget af min frygtmad kommer også fra kredsenhed, og ikke fordi det har noget med sådan kalorier at gøre. Mad var jo det eneste, jeg sådan rigtig kunne kontrollere som barn. Det var bare en rigtig usund livsstil, jeg havde. Fordi at det bare var dopaminer, der bare røg ind igennem alt det søde. Og så skulle jeg virkelig tvinge mig selv til at spise noget mad. Og jeg havde det. Jeg havde, at jeg var så kredsen. Altså, jeg var virkelig sur på mig selv mange gange. Jeg kan bare huske mig selv som barn ønske mig til at være sund og spise meget mere. Og sådan have en udvidet palet af fødre, eller hvad man nu siger. Palette of experiences and choices of food. Jeg skal have meget mere mælk i. Ved du hvad? Vi hælder bare. Jeg kan ikke koncentrere mig, når jeg snakker. Men jeg blev bedre. Jeg har det godt nu. Jeg prøver stadigvæk med nogle ting. For eksempel sådan noget som hytteost. Jeg har købt det så mange gange og bare smidt det ud. Fordi jeg bare ikke kunne få mig selv til at spise det, men jeg ville så gerne lære det. Jeg skal også have proteinpulver af. Jeg ved ikke engang, hvad jeg vil sige mere. Udover det. Det var bare en lang rant. Hele den her vlog er bare en lang rant. Men ja, jeg bliver bare udvide min horisont. Og sådan, jeg er blevet bedre til bare at sige ja tak til sådan at prøve ting. Og så lader jeg være så bange for, hvis det smager dårligt. Fordi man kan altid spytte det ud. Jeg tror, jeg putter for meget protein på det. Og sådan, hvad er det heller ikke? Det går over efter et par sekunder, og så glemmer ens krop det sådan lidt igen. Undtagen, hvis det er sådan virkelig er forfærdeligt. Jeg føler virkelig, at jeg har puttet for meget protein på det. Jeg føler også, at den her blog er meget kaotisk. Det er sådan lidt varm kakao-agtig. Jeg har også lige fundet de her hindbær frem. Det ved jeg ikke, om jeg sagde ordentligt før. Men dem skyller vi hele bundet, og så rører det bare ovenpå, for de koster kun 10'er. Så jeg vil bare nyde hele pakken ovenpå mit brød. Der er ikke så meget mere til det. Så venter jeg bare, indtil den har den ønskede konsistens. Jeg er så træt. Here's to the good days. Here's to the sorrows. This is a mistake. I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Jeg har nu lagt mig godt til rette. Vi har en projekt der herinde, og så vil jeg bare se YouTube videoer. Og jeg er simpelthen bare så glad. Det her, det er altid den bedste vinkel. Min ryg er så træt, især for rengøring. Hver eneste gang jeg gør rent, min ryg bliver bare så træt. Den der grød ser også bare virkelig god ud, og den sådan dufter rigtig godt. Jeg tror, jeg skal se den der. Mm.
Jeg vil lige sige, at det slår ikke min vaniljegrød, men det er stadigvæk ret lækkert. Jeg kommer til at slukke for projektoren, da jeg skal have lyset i. Jeg håber ikke, den er fuldkommen f***et op. Chisel all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, yeah. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, yeah. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. Det er nu slutningen af den her video, og jeg håber, at I har nyttet at se med. Jeg er stadigvæk i gang med sådan lige at komme ind i vanen igen. Jeg håber i hvert fald bare, at I synes, at det var hyggeligt. Og så ses vi meget snart igen. Husk at like, og husk at subscribe. Og så må jeg også meget gerne skrive, hvad I gerne vil se i fremtiden. Hej.